Hvis du har mindre søskende, bruger de så de sociale medier? Nej. Kun jer i familien? Altså med storsøster. Ja. Storsøster. Ja. Hvor gamle er de? 12. 13. Mener I selv, at I er godt beskyttet på Facebook og sådan noget for oplysninger? Nej. Går I sådan op i, at det hele det må ikke stikke ud i offentligheden og sådan noget, eller er det lige meget? Jeg er lidt ligeglad. Hvad er jeres holdning til det sociale netværk? Altså, ordet det sociale netværk er jo et meget vidt begreb. Det kan være alting fra Skype til Facebook til radio til MSN. Alting. Hvad mener du om Facebook? Altså, jeg bruger selv til Facebook, men der er andre, der bruger Facebook på nogle vidt forskellige måder. Ja. Det er fint, når man bruger Facebook, bare man ikke misbruger det. Ja. Nemlig. Det er fint. Jeg synes, det er fint at være på et socialt netværk, hvis man har grænser og behandler andre med respekt. Jeg synes, det er fint, fordi så kan man komme i kontakt med andre. Altså, det er fint nok, at folk de kan skrive sådan noget derinde og lægge billeder og opdatere deres status, og men jeg synes, der skal være en aldersgrænse på det. Kan I finde nogle ulemper ved at være på det offentlige netværk? Man kan jo blive stødt, og folk kan gå ind som anonyme og lave fake profiler og sige nej til. Der kan komme alt muligt ubehageligt personligt ud på nettet. Folk skriver grimme ting til hinanden og bliver uvenner og sådan. Der er meget tit, at man ikke kender, der ansøger en som venner og sådan noget. Ja. Accepterer du nogensinde sådan noget? Det gør jeg ikke. Har I nogensinde oplevet noget behageligt eller stødende på nettet? Ja. Kan du give et eksempel på det? Jeg sad og spillede spil på et tidspunkt, så var mig blev meget uvenner, så begyndte vi sådan snakke meget ubehageligt til hinanden. Chat var ubehageligt med hinanden. Okay. Hvad med dig? Ja, stort set det skam. Det sker faktisk meget ofte på internettet. Ja, man kan. Nej. Okay. Ikke rigtigt. Hvad med dig? Nej. Altså, jeg har oplevet, at der var en, som tog et billede af mig og lagde det på Facebook. Okay. Hvad gjorde du ved det? Sagde til, at man skulle slette det. Nej. Ja, mange gange. Hvad med formspring? Der kommer nogle mærkelige spørgsmål, men ikke så meget der. Besvarer du dem alle sammen? Nej. Er der mange af dem, hvor du kan finde på at svare ironisk eller på en stødende måde tilbage? Ja. Hvilke sociale medier bruger I? Facebook. Og ja, Skype. Facebook og Skype, ja. Kender I formspring? Ja. Bruger I det selv? Nej, jeg gør ikke. Gør du? Ja. Har du sådan oplevet nogle stødende spørgsmål eller noget derinde? Ja. Tror I, at jeres forældre de bekymrer sig om, hvad I laver på nettet? Har de sådan sagt noget til dig med, at hvem du skal passe på og sådan noget? At du ikke må acceptere alt muligt på Facebook? Ja, rigtig gammel. De gør det vel nok et eller andet sted, men Okay. Har I nogensinde givet jer nogle advarsler? Eller sagt, at I f.eks. ikke må gå på Facebook i bestemt? Hvad synes I om, at der er mange små børn, der begynder at bruge Facebook og sådan noget? Vi snakker helt ned til 8 år. Altså, nogen begynder meget tidligt, men altså, har ikke noget. Bruger jeres mor, far eller bedsteforældre de sociale medier? Mine forældre gør. Min far bruger. Ja. Ja, Facebook. Er I venner med dem derinde, så de kommer ind og ser, hvad I laver? Ja. Ja. Okay. Accepterer I folk på Facebook, som I ikke kender?